Fuck, den er kold, mand. Hvordan er du på fornavn med min mor? Det er altså den royale kane, den her. Tag på klub bagefter. Jeg er bøsse! Det var en kold decemberdag. 2019. Maja Tassal stod i gaden og skulle interviewe fulde, glade, unge og gamle mennesker. Giv mig power move. Kom så. Du kender alle fire. Har vi siddet på samme toilet sammen? Hej fire. Nå, I kender godt Jack, skal jeg høre. Ja, og Jensine og Lange, min veninde. Yes. Seriøst, den mand, han har været ved alle damer. Der var sket en del siden sidst, vi var i gaden med Tassal. Nicki Ståhl Rasmussen, hvad sker der for outfit i dag? Det er fordi, det er fastelavn. Åh ja, det er jo ikke julebryg, det her. Jo. Nej, det er det ikke. Nej. Så er I fandme klar. Selv er I julebryg allerede? Nej, det gør vi ikke. Det er først på 21. Altså, er det Carlsberg, der har givet en eller anden lås på den her, så den første åbner 21, eller? Nej. Eller er det dig, der er adgangskravet? Det er det faktisk ikke, fordi det er Royal. Det er ikke Carlsberg. Nå, det er Royal. Hvad sagde den? Der gemmer du lige markedsføring. Gutter, hvad er målet med i aften? Vi skal have en hue! Vi skal have en hue! Vi skal have en hue! Giv mig en fucking hue, ikke? Nej, vent lidt! Vi skal have en selfie, fordi Anders B. 2000, han får ikke nok credit. Hvad har jeres dyreste bytur så været indtil videre? 5 lapper, tror jeg. Jeg gav selv 5 lapper. Du gav selv 5 lapper? Ja. Hvor får man de penge fra som 18-årig? Jeg droppede ud af gymnasiet sidste år. Han er slagter nu. Ja. Ikke sjovt. Der er god pris på oksekød, P3. Det er rimelig dyrt. Jeg har noget stort. Jeg har 10.000. Men det er fordi, at... På en aften. Det er fordi, at... Jamen, jeg tænker da lige at skære den første øl, så. Jamen, den koster 50 kroner. Det er fandme fint. Det skal vi have. Er det den første, du hælder op i dag? Nej, men jeg skummer over. Du skummer over? Nå. Den han. Det er jo lige, hvis vi skal til at bunde den første. Er det uansvarlig drikkelse af alkohol, der bliver opfordret til her? Måske. Det der er værst, det er cykler, skal du se. Der er gode penge i det. Der er gode penge i at sælge andre cykler. Økonomisk rådgivning lige her på kanalen. Ja, lige sælge andre cykler, der er gode penge i det. Jeg har taget din cykel. Og jeg har taget din cykel. Nej, du bor ikke i Pandrup. Jamen altså, jeg kan godt sige dig der. Der sker det. Manden over dem alle, Thomas, han puller op med sit ride. Det er ikke en Peugeot 208 GTI. Det er ikke en C63. Det er ikke en, Model S Plate. Nej. Det er en... Det er altså den royale kane, den her. Hej. Det er ikke julemusik, der bliver spillet her i radioen. Har du julemusik? Ja. Har du julemusik? Ja. Kan du sætte julemusik på? Vi er nødt til lige at... vi skal lige julestemning en gang. Der er hønder. Der er højtaler. Der er hyggen. Altså, det er jo basically... Det er det sted, jeg burde DJ næste gang. Fik lige snok i nat. Jeg burde DJ på en cykel. Fik lige snok i nat. Ja, det gjorde hun, mund. Fik lige snok i nat. Hvad så, Søren? Hej. Hej. Jeg hedder Silas. Hvad laver du her? Jeg er gad med nogle gutter. Hvad fuck? Så skal jeg fange ham. Anders, jeg føler mig som en turistattraktion lige nu. Folk kigger bare. Fuck, det er skørt det her. Men gaden, den har ikke ændret sig. Tværtimod, vi har mødt folk fra Californien. Yo, Denmark is crazy, man. Let me tell you that, I'm from California. You're from California as well? I'm from California, this motherfucker ain't no porn. Denmark is the shit. Don't let nobody tell you nothing, man. This is the place to be to get drunk, have a great time. Denmark is the best, baby. Shout out. California, USA, baby. California, det ligger meget, meget, meget nært på mig. Jeg har været der de sidste 2 år i samarbejde med Call of Duty. Meget, meget venlig fyr. Vi mødte folk fra Norge. Nu er det så sagt selvfølgelig Jorden. Jorden? Ja, Jorden, Jorden. Jorden, ja. Julebryggen. Julebryggen, sneen falder, der er også nogen siger det der. Jeg har hørt, man har også noget i en traditionel drik i Norge her til jul. Hvad er det, man får der? Lad os tænke på akvavit. Det er alt, der er akvavit til jul med. Men tænker du på... Hvad tænker du på? Der er sådan noget sodavand. Julebrus. Julebrus? Ah, ja, julebrus. Det må man have. Det skal man have. Hver eneste jul, ja. Ja. Det skal man have. Den er blevet mere multikulturel, eller... Folk fra Norge vil rigtig gerne drikke, det vil folk fra Californien også, fordi... Man skal være 21 for at drikke der. De tænder lyset, og julebryggen går i salg om et par minutter. Det er fantastisk.
Hvad så? Vil du gerne være med? Hvorfor filmer I? Hvorfor I filmer? Ja. Er du også nordmand? Ja, ja. Du er nordmand? Ja, jeg er det. Hvor er du fra i Norge? Nej, jeg er fra Californien. Californien? Ja. Du er amerikaner? Ja, jeg er en amerikaner. Aalborg, simpelthen en dejlig by. Jeg har overvejet at flytte derfra, men så vil jeg spørge jer, vil I ikke flytte hertil? Jamen altså, man kan jo sige, altså vi sørgede for, at julestemningen blev skabt. Snekanonen fra Wolf-drengene, Lasse og Mikkel. Der er batterier i duerne. Det er derfor corona var der, det er fordi, de skulle skifte batterier i duerne. Og sne det... Hvad helvede sker? Hvad er julen? Hvad er julen? Skud sne ud over Aalborgs gader, ud over Jomfru Anegade. Fantastisk sted at være. Jul i november. Hold din kæft. På Cartoon Network. Hold din kæft. Ej, hvor er det smukt. Jeg hader jul. Fuck, sker der? Jamen prøv at, hvis du begynder at spille julemusik i radioen, jeg kommer ind og vælter dig. Det gør jeg. Hej og velkommen til Fuld på Smæk på TV. Der var den tredje gang lykkens gang. Hvis denne video får 891 likes, så den kommentar med flest likes, der tager mig og Jax hen. Og nu skal I ikke fucking skrive Californien eller lort. Det skal være realistisk. Og det er Europa? Ja, det kan vi godt aftale. Det skal være Europa. Så skal Californien være urealistisk. Der er fucking ikke noget, der er urealistisk, mand. Fucking jeg tager mig. Ja, så tager vi Anders med som kameramand. Men Anders skal med. Og så laver vi en rejseserie, hvor det er, at vi skal spise dårlig mad i udlandet. Ja! Hvis mig og Niki skal tage til udlandet og så spise dårlig mad i udlandet, smid et kæmpe stort like på den video her, og husk at subscribe til kanalen. Og hvis vi kan ramme 8.000 likes på videoen, så spiser mig og Niki en burger til 8.000 kroner. Vi forsøger i hvert fald. Og så skal vi hjem og skide bukserne. Anders, du er far, ikke også? Hvordan har du det med, at pigerne løber rundt uden særlig meget overtøj på? Jeg kan godt sige dig, jeg tror, det fryser. Ja. Den indre far i dig, hvordan har du det med, at der er de piger... Jackstyle! Jeres dyreste bytur, drenge. Det ved jeg ikke. Anders, prøv at spørge Anders. Jeres dyreste bytur. 25.000. Altså dig, der har smidt 25? Ja, herinde. Ind på surf? Ja. Hvordan får man 25.000 til en bytur? Man kæmper lidt med sin kammerat om, hvem der kan købe de største flasker. Og så ender det så med, at man lige pludselig har brugt 25.000. Han har købt 30 luder. Lad os være ærlige, Anders. Nej, nu spørger jeg bare, fordi der er nok nogen, der sidder og ser med fra andre steder i landet. Hvad får man for 25.000 kroner i Aalborg? Jeg er nødt til at spørge om noget her. Fordi det er jo forholdsvis mange år siden, jeg havde min første bytur i gaden. Ja. Hvad årgang er I fra? 4-0-5. Så er det min søster ikke i klasse med hende. Krul. Min søster? Lise. Ikke i klasse med din søster, Lise. Lise på Vadum. Min bror er Christian. Nej, hun må sgu da gå i byen lige om lidt. Ja, hun må gå i byen lige om lidt. Hun må sgu da gå i byen allerede nu. Skal ikke? Hun er fra januar, er du ikke det? Det er heller ikke januar. 05. 05. Og 06. Ja, hun er 06'er. Ja. Det er rigtigt. Men jeg er ikke i klasse med Lise. Nej. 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 Sorry, Lise. Hvad siger du til? Den er gur. Den er gur. Den er gur. Den er fucking gur. Den er fucking gur. Shit, den er god. Den er lækker. Man kan også sige, at jeg har selvfølgelig et par øl inden, så hvis vi skulle have en ølsmagning, så... Så er det måske heller ikke helt i top. Ja, jeg vil være lidt biased. Det er klart. Der er noget, der banker. Og så sidder og siger, at den er god. Jeg arbejdede herinde på det tidspunkt, så jeg fik rabat. Men der fik jeg 4... Med 25.000 plus rabat? Ja. Yeah, det er god pris, det er god pris. 5-6 liters. Og 3 liters velvedere, og så champagne-show og shaker og alt muligt. Nu spørger jeg bare, fordi nogle gange, når jeg er meget, meget fuld, så går jeg ind på McDonald's og bestiller sådan noget... en teambox og en Big Tasty og 10 cheese og sådan noget der, så kan jeg ikke spise halvdelen af det. Er det lidt samme tilfælde, vi har gør med her, siden man bestiller 5-6 liters til en mand? Jamen, det er fordi, du er i. Så har man sådan en bord, så hyper man hinanden op, og så bliver det bare vildt. Hvad er der i? Øl. Det er klassik. Sådan en halvsutter bare er der. Min mor har sagt. Ja. Min mor har sagt. Min har altså sagt, man ikke må. Og når Lene snakker, så er det ord. Hvordan er du på fornavn med min mor? Jeg har gået i klasse med Lisa i hvad, 7 år? Hun kender hele familien. Og når din far kom i hans cykelshorts med madpakken, som Lise glemte, så var det seriøst. Det lover jeg for. Anders. Julemanden. Han melder den til mig.
Han er til mænd. Jeg er bøsse! Og man kan sige, det er jo til min fordel, fordi jeg har været en uartig dreng i år, så hvis jeg skal have nogle gode gaver, så altså... Fik lige snok i nat. Fik lige snok i nat. Fik lige snok i nat. Ja, det gjorde hun, mund. Fik lige snok i nat.